jeg synes egentlig, vi er okay kontrol. Jeg synes, vi er bedre end dem i første halvleg, og anden halvleg lidt mere lige. Men jeg synes egentlig, vi kommer godt ud, og vi spiller, får spillet over på vores præmisser. Kommer egentlig også frem til nogle fine muligheder, men det er desværre den der kynisme at sparke ind på ja, næsten den ene. To chancer har måske i dag, så det bliver der. Stemningen her på stadion, over 11.000 tilskuere. Hvordan er det at spille for dig? Jamen det er fedt, og det er også derfor, det gør ondt på os, at vi ikke får noget med fra i dag. Også fordi, at det var det, der bar en stor del af vejen, så det synes jeg er rigtig ked af.